Hej, mit navn er Sigmund. Jeg er 24 år og bor i København. Min drøm er at give dig et smil på læben i din hverdag og give dig en fest til dit arrangement. Jeg kommer ud og laver et show. Synger, danser, performer, lapdance, comedy, whatever you may want, honey! Jeg kommer ud med en energi og forsikrer dig for, at din fest, arrangement, whatever it may be, bliver fuldstændig magisk. Jeg kan hermed bookes, og jeg glæder mig til at komme ud og møde jer lige netop der, hvor I er. Jeg håber, vi ses!